Vi har jo bølger her i Rødvig, så vi er nogle stykker, der tager ud og nyder surf. Jamen, det er jo en sport, der ligesom kombinerer kajak og paddlesurfing, som vi kender det, de her surfer, der ligger i vandet og skal op og stå på bordet. Så en kombination af kajak og paddlesurfing. Og det foregår i en surfkajak, som jeg står ved siden af her. Den ligner jo sådan en slags sutsko der. Men hvis man vender den om, kan man se, at den er et surfboard. Så den er fuldstændig man til surfboard, som vi kender dem. Det betyder så, at når jeg er på vandet, eller når man er på vandet i en surfkajak, så sidder man oven på vandet. Så sidder man oven på vandet, og på den måde, så kan vi holde længere tid. Det er sådan, at vi laver konkurrencer i surfkajak, ligesom man laver surfkonkurrencer. Så jeg har vundet DM nogle gange, synes, at det er rigtig sjovt. Når vi snakker surfing, så har vi tit brug for, at bølgerne trækker rundt om noget. Så bliver bølgerne renere, som vi siger. Der kommer en bedre væg på, som man kan bruge til at surfe henad og tilbage igen og sådan. Så der er noget med, at når der er en havn, så trækker bølgerne simpelthen rundt om havnen ved forskellige vindretninger. Og det er en af grundene til, at vi har et godt sted lige her. Jeg får lige lyst til at nævne, at hvis der er folk, der er lune på det her med surfkajak, så vi har et community inde på Facebook, der hedder Kajak Surf Danmark, hvor der er 1000 medlemmer, og folk skriver ud, når vi tager nogle steder hen, og når der bliver lavet workshops og kurser og sådan, så er det også der bliver slået op blandt andet. Så det vil jeg lige nævne.